I dag skal vi snakke om stående bølger i version 2, og i dag snakker vi om blæsere. Sidste gang snakkede vi om stående bølger på en streng, og det var sådan specifikt en guitar, men vi kan også, altså det var mere generelt stående bølger på en streng. I dag skal vi snakke om stående bølger i rør, som gør at for eksempel, at der man kan lave en lyd ved at blæse hen over mundingen på en flaske og sådan nogle andre ting. Ikke? Så vi starter med at kigge på det her. Vi har stående bølger i rør, og vi kan lige bruge den her app. Og så kan vi se her, der har vi et åbent rør. Og det vi ser her, det er, at lyden den står og svinger frem og tilbage. Stille og roligt, så bliver de komprimeret. Det er luftmolekylerne inde i røret, ind og ud. Og det vi ser, det er, at de molekyler, der står her i midten, de står stille. Nu skal jeg lægge mærke til, at det er en stående bølge, så det vil sige, at der er et eller andet, der har fået lyden til at svinge. Og lyden bliver sådan set reflekteret en smule herude, eller altså lydbølgerne bliver faktisk reflekteret en smule herude i enderne, som betyder, at vi kan få den stående bølge, både den ene og den anden. Så det vi sådan set ser, det er, at da vi har et knudepunkt her, og så har vi en bu herude, det vil sige et område med maksimal amplitude, og det er det, vi kan se den her hernede. Så hvis der vi oversætter den her longitudinal bølge til en tværbølge, så vil den se sådan her ud. Og så ser vi, at vi har et knudepunkt, og vi har en bu, og vi har en bu. Og vi kan se, at hvis vi går højere op, så har vi en knudepunkt her, og et knudepunkt her, og vi har en bu her, og vi har en bu her, og vi har en bu herinde i midten også. Og det er det, vi ser. Bu, knude og bu. Eller bu hedder det, ikke? Godt. Det kan vi systematisere. Det vi ser, det er, at vi har et rør, der har længden herfra og hertil. Og det kalder vi L. Og så ser vi, at der er en knude. Det her det er grundtonen. Læg lige mærke til, at jeg skifter over, sådan, så vi kun snakker partialtoner, ikke mere overtonesnak. Så vi har partialtoner. Det er den første partialtone, eller det vi kalder grundtonen. Og den ser sådan her ud. Det er altså den simpleste stående bølge, der kan stå i et åbent rør. Og vi ser, at igen så ser vi sådan set, at der er en kvart bølgelængde herfra, fra bu til knude. Og fra knude til bu er der også en kvart. Det vil sige, at der er en kvart plus en kvart. Der er altså en halv bølgelængde. Det vil sige, at der er kun en halv bølgelængde på længden af røret, derfor må der være bølgelængden være 2L. Så kan vi regne frekvensen ud ved at sige V divideret med 2L, og det er altså det, der er frekvensen. Og så siger vi, jamen grundtonefrekvensen, den er altså V over 2L. Og det her, det er jo fuldstændig ligesom den åbne streng, eller med strengen, som vi ser, det giver faktisk fuldstændig de samme resultater herover. Det, der er forskel på, det er antallet af knuder. Her, der har vi så en knude mere, det vil sige, at der vil indføre sådan set en bu mere i vores system, og dermed også en knude. Fordi kravet er, at hvis der skal være stående bølger, så skal der være bu i enderne af røret. I åbne ender af røret. Så derfor får vi så en, nu er der en kvart bølgelængde herfra og hertil, herfra og hertil der er en halv, og der er en kvart en der. Så derfor er der en hel bølgelængde på længden, og derfor er bølgelængden lige med L. Og så ser vi igen, at det giver to gange grundtonefrekvensen. Tilsvarende her, der kan vi se, at der er en bølgelængde her og her, og en kvart og en kvart, det vil sige, at der er halvanden bølgelængde på længden, og det betyder, at der bølgelængden bliver to tredjedel af længden af røret. Og skriver vi det om, så står det sådan her, og så bliver det til tre gange grundtonefrekvensen, og så fremdeles. Ikke? Vi ser altså, at stående bølger i et åbent rør følger samme sammenhæng for partialtoner som stående bølger på en streng. Ja. Så har vi stående bølger i et halvåbent rør, og der bruger vi den samme app her. Så lukker vi bare lige den ene, sådan der. Og så ser vi, at nu er den simpleste, der kan være. Der skal jo nemlig være en knude hernede. Her kan lyden nemlig ikke bevæge sig, den bliver bare reflekteret af bølgerne. Men partiklerne kan sådan set ikke bevæge sig hernede. Tværtimod er der en bu herude i enden af røret. Og det er det, der gælder for en halvåbent rør. Det er, at der skal være knude i den lukkede ende, og så er der bu i den anden ende. Og så kigger vi på de forskellige. Og det her, det er den sådan simpleste. Og vi ser, at der er en kvart bølge herfra hertil. Så den er meget dyb i forhold til et halvtonegenerator. Ikke? Den har en meget lavere frekvens. Den første overtone, så får vi en bu mere ind her i midten. Vi kan se, at der er knudepunkt her, og der er knudepunkt her. Og vi ser, at der nu er to tredjedel af en bølge på længden, og det vil sige, at så bliver bølgelængden af den 3,5, eller 3, ja, 3,5 gange længden af røret. Og tilsvarende, tag en her, får vi en knude og en bu mere ind. Vi har en knude her, vi har en knude her, og vi har en knude her, og en bu
og en bu og en bu. Så sådan er det. Og hvis der vi sådan systematiserer det, jeg har lagt billeder ind her, så kan vi se, at det der sker nu, der var, at nu havde vi jo kun en kvart bølge på rørets længde. Så det vil sige, at så må bølgelængden være 4 gange rørets længde. Og så bliver frekvensen altså V divideret med 4L. Og det vil sige, at hvis der vi har et halvåbent rør og et åbent rør af samme længde, så vil frekvensen være halv så stor på det halvåbne rør, og det altså spiller en dybere tone. Det er for eksempel en flaske, det her, ikke? Hvor der er et puster op i mundingen, og så har vi bunden af flasken dernede. Her, anden partialtone, der har vi to knuder, 1, 2. Vi har, at der er 3 fjerdedel af en bølge på længden, og det vil sige, så må bølgelængden være 4 tredjedel af 4 tredjedel gange længden af røret. Og når vi skriver det i vores regneting, så får vi så, at det bliver 3 gange, og det der står her, er det samme, der står heroppe, det vil sige 3 gange grundtonefrekvensen. Så nu er det et andet system, ikke? Her før der havde vi, at da den bare sagde 1 gang, eller 2 gange grundtonefrekvensen, 3 gange grundtonefrekvensen derned efter. Så I kan se det samme udvikler sig her, og så får vi altså, at den springer faktisk 2 hver gang, ikke? 2 frekvenser går den op, ikke? 2 gange grundtonefrekvensen går den op. Og man kan måske også se her, at den her, den bliver først FL divideret med 1, divideret med 3, divideret med 5, divideret med 7, divideret med 9, divideret med 11, 13 osv. Og det er det samme, der sker her, ikke? Og det tal kan vi oversætte til det her tal, vi bruger herovre, altså partialtonenummeret. Og så jamen, hvis partialtonet er N, så bliver det her tal 2 gange N minus 1. Altså 2 gange 5, det er 10 minus 1, 2 gange 4, det er 8 minus 1, 2 gange 3 minus 1. 2 gange 2 minus 1. Så det er det systemet her, at bølgelængden er altså 4 gange rørets længde, divideret med 2n minus 1. Så det ser sådan her ud, når vi skriver det. Og det vil sige, at vi får den her sammenhæng. Så vi ser altså, at stående bølger, et halvåbent rør, følger en anden sammenhæng for partialzoner som stående bølger, end stående bølger på en streng og et åbent rør. Vi kalder strenge og åbne rør, dem kalder vi halvbølgeresonatorer, i det at der er et helt antal halve bølger i strengens eller rørets længde, mens halvåbne rør kaldes kvartbølgeresonatorer, i det der er et helt antal kvartbølger i rørets længde. Og det skyldes jo sådan set, at der skal være en kvart bølge herude, ikke? Så der skal simpelthen være 1 kvart, 1 kvart plus 2 kvarte, 1 kvart plus 4 kvarte, 1 kvart plus 6 kvarte, 1 kvart plus 8 kvarte, ikke? Hvad er det, jeg siger? 1 kvart, 2 kvart, 3, 4 kvarte, 2, 4, 6 kvarte, 2, 4, 6, 8 kvarte. Det var fuldstændig korrekt. Så det her er jo sådan set, hvor mange kvarte bølger der er. Yes. Det fører os til at snakke om instrumenternes klang, og der kan man så se på de billeder, der er på side 100-102 i bogen, at et hvert instrument har sin egen og helt egen lyd. Både som instrumenttype, altså hvordan det er konstrueret, forskellige fløjter, men også som individuelt instrument, altså hvordan det er udformet, kan faktisk også betyde, at det har en helt bestemt klangfarve, kalder man. Og det er så en af grundene til, at nogle instrumenter simpelthen er fantastisk værdifulde, fordi at de har nogle meget, meget smukke klangfarver. Og den her klang, det er altså en unik kombination af partialtoner. Nogle partialtoner er tydeligere end andre, og andre er meget svage, og det er det, vi ser på de der billeder på side 100-102. Og den måde, man skal forstå det på, det er, at det faktisk er muligt, altså ved at lave superposition af partialtoner, så kan man faktisk lave alle mulige mærkelige bølger, alle mulige mærkelige bølgetoner. Her kan I se, at da jeg har blandet nogle forskellige toner, jeg skal vise det lige om lidt, til at lave en bestemt bølge. Så lad os lige prøve at kigge på den. Den skal lige loade. Her kan vi se, at der vi har en bølge, der svinger op og ned. Så jeg lige skruer den lidt ned, så den ikke kører så hurtigt. Sådan der. Så her kan jeg blande. Så her har jeg grundtonen. Her er størrelsen og amplituden af grundtonen, den kan jeg ændre. Så lad os sige, at den er 1 der. Så kan jeg lægge en første partialtone til og lave den stor, for eksempel, nu har den dobbelt så stort udsving, og så kan jeg lægge en tredje partialtone til, eller hvad hedder det, tredje partialtone, og fjerde partialtone,
og 6. partialtone, så kan jeg få alle mulige bølgemønstre. Hvis jeg nu sendte et signal, som så sådan her ud med radio, så ville de faktisk være i stand til at bruge det til at fortolke tal. De vil simpelthen læse tal af, hvor mange er der af den partialtone, hvor meget er der af den partialtone, osv. Og det, de kan se her. Så man kan simpelthen bruge det der til at sende et signal i forbindelse med tal, og tal kan jo omsættes til stort set al information. Jeg skal huske, at en computer grundlæggende set er baseret alt information på 1'er og 0'er. Så det er sådan, det går. Jeg har i øvrigt, så ligger der heroppe, så ligger der sådan en, et lille program, som er gratis. Så man kan gå ind, og så kan man downloade det, og så kan man bruge det til at lave lydanalyse af forskellige ting. Så kan man optage lyde, og så kan man bruge den, der hedder FFT. Det er sådan en Fourier-transformation, som man bruger til at omsætte den, så kan man se, hvor meget der er af de forskellige partialtoner. Den er lidt avanceret, og jeg synes ikke, at den er så pæn, så den bruger jeg, hvis jeg har lyst til det. Ellers så vil jeg prøve at hente en mikrofon op på skolen. Yes, det var det.